Hej, jeg hedder Karin. Jeg spiller med i de her skæbnefortællinger ude i den fynske landsby. Sikke et hastværk. Hans Jørgensen løber ingen steder. Nej, det har jeg hørt. Jeg er med i to små stykker, hvor jeg spiller sådan en lidt skrap dame. Begge gangene, faktisk. Kun min søn og hans kone er indbudt. Jeg har altid holdt meget af den fynske landsby, så jeg reagerede med det samme, da jeg så Inger og Nannas opslag i avisen, og jeg var så heldig, at jeg blev udtaget. Jeg har altid kommet meget i den fynske landsby, og det miljø, de huse, betyder meget for mig, så at få lov at være med til at sætte følelser og handlinger ind i de der tomme kulisser, det er altså rigtig spændende. Lad os synge! Og vi har det så sjovt sammen alle sammen, og vi glæder os rigtig meget til, at der kommer publikum på. Så I skal være så hjertelig velkommen.